hver dag, altså hver hverdag på Dyssegården, er der morgenfodring kl. 8, og der kommer eleverne ud. Dem, der har mod på det og kommer med ud, som er i skoleforløb, kommer med ud og fodrer dyrene kl. 8. Og der prøver man at, for eksempel kan man fodre heste, man kan lige gå en lille tur med hesten, man kan strile en hest, og vi kan fodre fårene og gederne. Og på den måde får man en kontakt med dyrene. Og derigennem bliver man måske inspireret også til, det her er måske noget for mig. Og det er vores egen kanin, så de andre buer herinde, det er beboernes kaniner. Jamen, så vil jeg gerne lige vise, at vi har for eksempel på vores kanin Rolf, så har vi sådan et pasningsskema, så vi alle sammen kan følge med i, hvad der sker med hvornår. For eksempel så har jeg lige givet dem mad, så krydser jeg af her, og jeg skriver mit navn, og jeg har givet dem 3 mælkebøtter. Så ved alle på Dyssegården, at den har fået mad. Og på den måde, så kan man følge med i, hvad der sker med vores dyssekøkken. Vi har blandt andet vores kaninhus, har vi en plan om at bygge om. Og det vil sige, at så er der nogle af eleverne, der prøver at finde nogle planer frem, hvordan vi kan bygge et nyt kaninhus, som er mere praktisk. Og så kan det være en opgave for en elev at prøve at tegne sådan et hus op og måle det op. Så det er en del af forløbet på Dyssegården. Nu kan man se, I kan godt se, hvad jeg har i hænderne. Så nu vil jeg gå ind og fodre dem. Og det er ikke altid, de er lige glade for det. Men, ja. De giver cirka 1 æg om dagen. Altså vi har 11 høns, så det er jo så 11 om dagen. Og det kan godt være lidt nedadgående på grund af lyset udendørs, det naturlige lys. Så vi skal snart tilføre noget kunstigt lys herinde for at kunne opretholde produktionen. Vi har nogen, der vælger i deres undervisning at tage undervisning som dyrepasning, f.eks. i STU. Jeg vil se, nu har vi vores bjergbeder her. Dem skal vi give lidt hø. Et af tingene, vi laver her på Dyssegården, det er jo sådan en som den her, for eksempel, som er lavet sammen med nogle af vores elever og udvikle os, så de kan spise hø fra den her automat. Det her det er nogle af vores sydafrikanske bjergbeder. De er faktisk sjovt nok, at de bare lidt mere kængende end de andre. Og vores beboere elsker dem her. Et af vores projekter, fordi vi har faktisk en del som elever på Dyssegården, som er interesseret i at passe dyr. Der har vi blandt andet med ponyerne, har vi et projekt, hvor at vi vil lære dem at trække en vogn, så vi kan bruge dem rent praktisk og også for at hygge os og lære hestene at trække en vogn. Det er altså et af projekterne.